Goddag alle sammen. Det er Nikolaj Filippino af podcasten tilbage med endnu en video thing. Og denne gang skal vi kigge på, det kan I nærmest allerede gætte hvad det er. Vi skal kigge på Scorn. Nej, det hedder ikke Scorn, det hedder Scorn. Det er et first person shooter survival horror biomechanical puzzle game. Der er lavet af App Software, tror nok de hedder, som er bosat i Serbien. Det har været under udvikling, det her spil, i mange år, og har været igennem en masse forskellige ændringer. Nu er det endelig udkommet. Det er udkommet her i dag, den 14. Det er på Steam, måske også Epic, det ved jeg faktisk ikke, men det er også på Game Pass. Så hvis man har Game Pass, så vil jeg i hvert fald allerede sige, giv det en chance. Prøv det. Det er så anderledes end alle andre spil, der er ude lige nu. Det er unikt i både dens art design, men også i, hvordan du interagerer med selve spillet. Så jeg tænker bare, at vi lige starter, hvor jeg er kommet til. Hvis man har set nogle af de ting, der er blevet lagt op på YouTube lige pt. Her for nogle uger siden, så lagde de basically de første sådan 45 minutter af spillet op. Og jeg vil sige det sådan her. De første 45 minutter af det her spil er nok det er i hvert fald nok det, som er tungt. Lad os bare sige det. Og han stikker bare hænderne ind i alting. Stop putting your fingers in everything. Jesus. Hey! Står der farlig hændelse? Yeah! Fucking achievements i sådan nogle her spil, det er så nonsens på en eller anden måde. Hvad sker der her? Okay. Jeg har ingen kontrol lige nu. Have you reborn again? Ser sådan ud. Oh. It's the Matrix, but more slimy. Okay. Fucking hell. Ja. Det her spil har flere gange bare gjort, at jeg bare stået og kigget på ting og taget screenshots, fordi at det her spil er designet til at være et screenshot mareridt. Den her brystkasse er bare aggressive. Men nej, det jeg vil sige i starten, det var, at der har været nogle videoer, der er blevet lagt ud fra spillet, og det er cirka de første 45 minutter. Af hvad jeg har prøvet yderligere, af hvad de 45 minutter ish viser, så er det nok
det er tungt. Det er en tung måde at starte et spil ud på, fordi det er nogle meget... det er godt sagt, det er nogle meget kedelige puzzles, du skal lave i starten. Og det er meget tungt, og det er besværligt at interagere med, og du får ikke at vide noget som helst. Og det er selvfølgelig også en del af selve charme-stilen med spillet, men den er i hvert fald lidt slem, så det er den, jeg har skippet, så hvis man bare søger de første 45 minutter på scoren på YouTube, så er jeg ved med, at man kan se den. Og så er det ellers bare at komme derud af og se, hvad der er. Jeg har været super nysgerrig på at se, hvad det her spil egentlig endte med at blive. Jeg har bevidst ikke fulgt særlig meget med, andet end at jeg har sådan set lidt på, hvad det er for en artstil, de kører, som i hvert fald ikke lige nu, men da vi var inde i whatever det der, det var derhen, var meget Giger-inspireret. På en god måde. Hvis man selvfølgelig ikke kan lide ekstrem body horror og fordærv til sin morgenmad, så er det her spil måske ikke lige... Men prøv lige at se. Prøv lige fucking se det her. Jeg trykker fucking F12 nu. Og det kan man ikke. Det er jo ikke Steam. Gør sådan der. Jeg fik et våben i starten, som var basically sådan en, der skubber ting, eller sådan... Der kom ikke et projektil ud på den måde, som jeg har set i nogle andre videoer, hvor man får noget, der ligner, man kan skyde. Meget af spillet har også været... Det her, altså puzzle-delen i den første del af spillet har føltes meget sådan næsten mist-agtigt, eller hvad det hedder, det der gamle spil. Hvor at det er meget, meget skurt. Det er svært at finde ud af, hvad det er, du reelt set gør, og hvad det, du interagerer med, hvordan det påvirker verden. Tænk lige at faktisk at vise, fordi det her, det er controls. Der er ikke meget mere end det her. Der er noget settings. Der er en masse forskellige ting, du kan sidde og fedt rundt med. Motion blur har jeg slukket fra. Jeg har normalt altid motion blur på, faktisk. Men i den her gang, der er jeg sådan... Wow, jeg kan ikke se noget, når jeg er det her tændt. Det var meget, meget spøjst. Men lad os se, når vi kommer videre, hvad der er at tilbyde. For det der med den her videoserie, Video Things-serien, det er, at det, vi er ikke anmeldere på Lupinvej, og det, der er der nogle andre, der er meget bedre til end os. det er slet ikke noget, vi skal ud i. Vi er bare nogen, der godt kan lide at vise nogle interessante spil frem. Få lidt sådan en first-hand impression. Og så kan det være, at du måske tænker, hey, det spil, det tror jeg er noget for mig. Eller det ser interessant ud, det må jeg hellere lige prøve. Og det er basically, hvad vi gør. Så lige nu er jeg bare i gang med at udforske. Ingen idé om, hvad der jeg skal. Måske herhen? Jeg er ikke sikker. Det er vildt art design. Jeg var, fordi det HR Giger meget af det, der var jeg meget nervøs for, hvor meget af det ville blive bare en masse peniser og hvad hedder det, vaginas og buttholes og så videre. Og indtil videre har der ikke været noget sådan, hvor jeg var sådan sådan, at det var sådan overgjort på nogen måde. Det har mere bare været ekstreme skulpturer som sådan noget her, for eksempel. Men jeg håber lidt på, at der kommer et puzzle, for det er nysgerrig på... Det ligner som om, vi er blokeret inden her. Audiodelen har også været helt fænomenal indtil videre. Det er virkelig bare sådan en af de der spil, hvor man sådan... Choice. Der er lagt tid i det her spil, og det er også, altså det har jo også været under udvikling. Det tror jeg ikke er nogen der ikke vil sige det. Er selv udviklerne ved det, i den forstand at spillet skulle faktisk først have været udkommet den 21., men de flyttede datoen, og det var jo også sådan en fedt, endelig
for dem, den måde de ligesom sagde det selv på. Fucking hell. Indtil videre har det ikke været sådan decideret sådan, altså sådan et frightfest, altså et gyserspil på den måde. Det har mere bare været morbidt og altså sådan body horror, ødelæggelse, self-destruction. Jeg vil ikke sige, det er, hvad hedder det, fuck er det, det hedder, nihilistisk. Fordi der er mere bare sådan, jamen, hvis det var nihilistisk, så er alting jo bare ligegyldigt, og så vil du ikke gøre noget for at komme videre i spillet. Men det har selvfølgelig en udslettelsesting, tema, det kører igennem. I forhold til historien i spillet, no idea. Altså, wow, der var lige noget stutter der. Vitterlig, no idea, hvad spillet reelt set handler om. Du vågner, og er en, ser sådan her ud. Og det er ligesom bare det. Fuck af, altså. God damn, det her spil, det ser så vildt ud. Er der noget, jeg kan trykke på her? Nej. Okay. Der er noget, vi kan gå op af herinde. Ja, så jeg ved ikke rigtig, hvad der er med historien. Jeg tror, det er meget, det er left to, hvad hedder det, overladt til fortolkningen. Det kan jo være alt fra en civilisation, der er blevet udslettet af viruser, eller, og her, det her, det er i hvert fald en giger dør der ved noget. Så jeg er totalt åben for, hvad det her spil, whatever det end er. Okay. Slimy. Moist. Lad os prøve at se. Be very, very quiet. Okay. Igen, altså, jeg vil jo ikke spoil for meget i spillet, så jeg ved ikke, hvor lang videoen her bliver. Nogle af de andre videoer, vi har lavet til VideoThing, har været sådan 30 minutter lange. Jeg ved ikke lige, hvor lang... Wow, hvad var det? Jeg ved ikke, hvor lang den her den bliver. Fordi jeg ved ikke, hvor meget man skal spoil, og jeg ved ikke... Skal man? Den ser jeg ikke venlig ud. I en verden, hvor at computerspil på rigtig mange områder bare ligner, altså så alle sammen er meget ens i looket, meget, det skal være super hyperrealistisk, det Unreal Engine 5 alting, selvom det her også er Unreal Engine, så er det det er fedt at se, når noget, hvor det er tydeligt at se, at alting er bare handmade, hvis man kan sige det på den måde. Alting er lagt meticulously ud. What is this? Og ja, i forhold til de puzzles, der har været i spillet, så er det meget, at gå hen til ting, se hvad der sker, når du trykker på dem. Og hvis den der, den lyst helt, lige nu er der sådan en streg igennem den, så det betyder, at jeg kan ikke interagere med den. Den der kan jeg heller ikke interagere med. Hvis den var, cirklen var helt hvid, så betyder det, at jeg kan interagere med dem. Nej, det kan jeg ikke. Så det har været den måde, jeg ligesom bare har lært spillets sprog på. Det er bare tryk på ting, se hvad der sker. Og så tag den derfra-agtigt. Fuck, det ser så vildt ud, det her. Altså, det er jo... Det er galt. Det er galt. It's madness. Pure madness. Det her, det er ikke geeker. Altså,
Det er ikke... Hvem er du? Sorry about your head. Okay. Den lignede noget, vi kunne interagere med et andet sted. Det var der, vi kom fra. Det her er et spil, hvor at du skal have tålmodighed. Altså, der har indtil videre ikke været noget tale. Ingenting i spillet. Jeg ved ikke, hvem den her person er. Der er ikke noget indikation på, hvem. Der har ikke været noget. Lad os prøve at sætte den i her. Så det er en type nøgle. Der er mange fedtede lyde i det her spil. Og igen, den her person, han sætter vitterligt bare fingrene ind i alt. Ups. Han har no fear. Hvis han kan sætte sine fingre ind i et eller andet lille hul, eller stort hul, så gør han det. Det er en hel arm, har jeg set. Jeg er kommet ind i huller. Så det her er et fisting approved video game. Ej, der er den der igen. Den er scary. Jeg løber den her vej. Det kunne være, jeg vil faktisk lige prøve at tænde for motion blur, så kan I lige se, hvad det er, jeg mener. For det var sådan... Det virker ikke som motion blur, det virker mere bare som sådan... ligner mere bare, at billedet bliver distortet. Det ser weird ud. Det er underlig motion blur, hvis det er motion blur. Det skal jeg ikke kunne gøre mig klog på. Så jeg har bare slået det fra. Det var for forvirrende for Nikolaj at sidde og kigge på. Men lad os prøve at gå lidt videre. Jeg har sådan lidt en føler på, at det er en blanding af et first person shooter og et walking simulator. Og det gør mig ingenting. Det er kun godt. Sure. Så vi har lidt something. Whoa! Åh, det freakede mig ud, det der. Det kunne jeg ikke lide, det der. Ah. Så hvad har vi lavet nu? Okay. Så når han gør den der, så med hånden. Det har I selvfølgelig ikke set, men i starten af spillet, der er sådan små ting, man kan interagere med, så det ligner, man får basically sådan implantet en biomekanisk ting ind i ens arm, som så gør, at man kan styre forskellige ting, manipulere med forskellige verdens ting. Okay. Jeg gør ikke noget lige nu. Gør noget.
sure. Jeg tror, det her, det er sådan, og det er jo et svært spil at lave en slags quick look walkthrough af, fordi man ved ikke rigtig, hvad det er. Man altid lige skal, det ikke bare løbe rundt og skyde nogen, og så ved man, at man kommer videre. Så jeg tror lige, at vi pauser den her. Vi pauser den lige her, og så kommer jeg tilbage, når jeg har fundet ud af, hvordan man løser det her puzzle. Okay. Jeg løste den der puzzle. Og nu gør han det ikke. Du ser, der er den der lille ting, der lyser ned i. Så det, man bare skulle gøre, det er, at den kørte rundt, og så skulle man nå at trykke. Sådan, okay. Så har man åbenbart den her ting nu. Hvad det så end betyder. Men igen, jeg tror bare lige, jeg viser igen, fordi jeg ved ikke, om der kommer et puzzle lige rundt om hjørnet. Så jeg viser bare lige 5 minutter mere, og så slukker vi den. Igen bare fordi det er sådan en, jeg vil ikke komme til at spoile noget, og det vil bare være nederen. Okay. Alt er jo en spoiler, for fuck's sake. Altså, det er jo ikke... Det er mere, jeg vil ikke gøre, at når man har set den her video, at man så siger, okay, jeg har set det, jeg vil se, og så er det ligesom done. Ah! Oh. Fuck. Huh. Det ligner den gun pointer ting jeg havde før. Ugh. Ja. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke lige, hvad den gør, men der kan I også se, der er et heads-up display. Jeg tror, våbnet er det derude til højre, fordi der er et eller andet, jeg kan se, der kører ned. Og så oppe i toppen går jeg ud fra, at det må være health stuff. Så nu har vi det. Now I have a machine gun. Ho, ho, ho. Eller et eller andet pointer ting. Så det er det. Og vi ødelagde den der ventilator-ting, eller hvad det var. Så lad os se. Jeg har det ikke godt med ham her, han sidder fast i mig. Det er ikke... Jeg er ikke tilfreds med. Hvor var det, den var henne, den der? Var det her? Nej. Måske nederne. Perhaps. Her. Kunne man komme ind på den anden side? Det er det, og jeg er forfærdelig med sådan nogle her, den her type spil, fordi det er sådan en... I potentialet for, at der er en, den viser hver, altså to veje, man kan tage. En, det er sådan til at udforske, og den anden er story progression, der bliver triggeret. Og det er sådan, jeg kommer altid til at tage story progression. Og så alt... god loot, jeg misser. Så nu er vi her. Okay. Så lad os se, om det er den samme type puzzle, som der var før. Så når den laver den lyd, så går jeg ud fra, at den indikerer, at på et eller andet tidspunkt render den, eller ender den med at være der. Så man trykker ind, og så skal man bare lytte til, hvor den ligesom låser sig. Så der. Okay. Så lad os se. På et eller andet tidspunkt er den der. Så vi kommer lidt tættere. På et eller andet tidspunkt ender vi hernede. Chips.
Det her puzzle har indtil videre været det nemmeste. Jeg vil sige igen, hvis du kan komme igennem det første 30-40 minutter med de puzzles, der er der, så tror jeg, du er ret godt sikret med at komme videre i spillet. Men bare ved, at det er ret tungt, den første del. Så lad os se, hvor vi kommer hen. Ah! Det kan være, jeg også lige kan få lov til at vise den her. Den her burde gerne give en nøgle af en eller anden art. I hvert fald en eller anden ting, der kan styre nogle forskellige mekanikker. Og jeg vil ved med den, får vi lov til at... Nej, nu bruger vi den her nu. Okay, sure. What's on the other side? Den der kan jeg ikke gøre noget med. Den der kan jeg gøre noget med. Åh, wow. Hvad? Okay. Jeg ved ikke, hvad det er, vi er i gang med at bygge. Ingen idé. Men det er fascinerende at se, hvad det er, vi ender med at få bygget. Men jeg tror, vi stopper den her, fordi at jeg vil helst ikke komme til at vise for meget spillet. Jeg synes virkelig, at man skal give sig selv den gave at blive super fugtig og moist og wet, og så spille noget Scorn, og så blive endnu mere moist og wet. Det er på Steam. Det er også på Game Pass. Så hvis man har Game Pass, så prøv det. Det er unikt. Det er i hvert fald interessant. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg kan lide det på den måde, men det har en vibe. Og jeg tror jeg kan lide viben, selvom det er ret ulækker hele tiden. Men det er alt, hvad I kommer til at høre fra mig af. Så må I have en rigtig god fredag og en rigtig god weekend. Spil nogle gode spil. Snak med jeres kære. Pas på hinanden. Det er en ikke så sjov verden lige pt. Så pas på hinanden derude. Tak fordi I ser vores Video Thing videoer her på YouTube. Det sætter jeg og mig og Mads rigtig stor pris på. Så indtil da, så snakkes vi, og vi ses, og alle de her ting. Hej hej.